Nogle gange så kan man jo være udsat for, at det giver problemer med nogle tekster. Enten fordi den tekst, man har pastet ind, den er for rodet, eller det kan også være nogle andre ting, der kan gå galt. Og der vil jeg vise nogle tips, hvad man kan gøre i sådan nogle situationer. Hvis jeg nu for eksempel ser en tekst, den ser forholdsvis uskyldig ud. Jeg har et eller andet med nogle overskrift, og så noget tekst, og kopierer og putter det ind i min editor. Så kan jeg altså være udsat for, at nogle koder, når jeg arbejder videre med det, går hen og driller, når jeg gemmer, så forskubber tingene sig, eller også pludselig så har jeg en linje to gange. Og det er tegn på, at der er gået ged i koderne. Man skal tænke på, at de tekster, man paster ind for Word, det er tekster, som blev konverteret til HTML. Og den der konvertering, der kan det godt gå et eller andet galt. Men altså, der hjælper hent. Har man sådan en tekst, det driller, så kan man med fordel gå op i det værktøj, det hedder Rens HTML. Det er den 8. knap fra venstre. Den klikker jeg på. Og den har nogle renseværktøjer til HTML. Jeg kan rense alt ud, så jeg kun får ren tekst tilbage ved at klikke på den her knap, det hedder Fjern alle HTML-tekst. Men det er meget rabiat, og det er ikke sikkert, at det lige er det, man vil. Fordi så får man kun teksten uden formatering og noget som helst. Fjern Word-kode. Den er faktisk allerede sket, men det kan godt være, at der ligger nogle gamle filer, som man har pastet, eller som man har kopieret ind i systemet, som ikke er blevet renset tilstrækkeligt ud. Så kan man altså efterfølgende gå ind og fjerne Word-koder fra de der tekster. Det næste det er, at man kan fjerne alle StyleSheet-formateringer. Og så skal man til at formatere sin tekst fra ny af. Men en, man i hvert fald med fordel kan bruge, når det er gået ged i nogle tekster, det er den, der hedder Span, ryd, spantakst. Fordi det er oftest der, problemerne kommer til at være. Så hvis jeg har en tekst, der driller, så prøv lige at klikke en gang på den her knap. Det vil jeg lige prøve at gøre. Og så kan jeg annullere den. I kunne se, at det giver et lille sæt i teksten, og det var som om noget blev en lille smule mindre. Men der fjerner den nogle af de værste Word-problemer ved at klikke på den her knap. Og hvis jeg så gemmer teksten og prøver på at fjerne de uhensigtsmæssige ting rettet i teksten igen, så vil jeg ikke få problemer mere fremover. Så der kan man lige rydde en gang op ved at bruge den her fjern spantakst. Så vil jeg lige sige noget om YouTube og video, man henter fra nettet. Henter man videoer fra nettet, så skal man gøre sig klar, at man jo ikke har ejerskab til de her videoer. Og det vil sige, så er man med det samme i konflikt med copyright. Man kan ikke bare tage et eller andet fra nettet og putte det ind i undervisningsmateriale, uden at krænke ophavsretten. Og det kan have nogle konsekvenser rent juridisk. Så derfor vil jeg lige advare, at man er lidt påpasselig på med, hvad man putter ind i skablet. Man skal også passe på, hvis man henter videoer og andre ting, at man får det rigtige format. Henter man video fra et kamera, så vil de tit ligge i et format, hvor vi har nogle videoer, der virkelig fylder meget, måske op til en gigabyte. Og så vil man ikke blot få problemer, når man skal putte det ind i skablet,
Men hvis det så lykkes for jer at få sådan en stor video puttet ind i jeres materiale, så er det jo heller ikke sikkert, at jeres kursister kan se de der videoer. Fordi de kan ikke downloade det, og prøve de på at åbne videoen, så hakker den og en hel masse andre ting. Og derfor skal I søge vejledning hos nogen, der kender videoformater, og få dem til at rådgive jer, hvad I gør for at få komprimeret jeres videoer, så også jeres kursister kan have glæde af det, og at I undgår de store problemer.